I need you to give me a tap. You need a pistol and a man. Jeez, on him. Epic game, survival, epic school. Vier so geht die Huschka. So, der dann hat wie her. Mal wo er die Menschke die. Hey Daddy, wohin kommt er hin? Ist das Haus? Mama. Ein Bruder, der kommt früh, ist nicht gut. Se, liebe Herr. Hvad er det? Ups. Kan jeg huske de to udlæg? Her bliver en smule stor. Men hvad? Helvede tænker jeg på? Byen rager mig. Se. Nej, hvad fanden? Han er i hvide. Han er i hvide. Og det er en halv. Så nu hvad fanden har de gør i herinde? Hov. Jeg ser. En to unger. Hvor er det her hus? Hvor er det endnu nogen lige så højt op? Der er en gang her. Prøv at se. Hjernes. Nå, der er Hjernes hus. Kom, se her. Skal jeg lige ændre på. De skal sgu ikke bare bo i sådan en mørke. Det er ikke rart. Skeletor! Hjælp! Wow! Au! Chok! Så hjælper jeg dem da, hvis det skal betyde en god gerning. Så klar jeg selv for en anden gang. Jeg tror, jeg prøver at se på mit smukke hoved. Smukke, smukke hoved derovre. Nå ja, det var en bum. Det er sagt bum. Bum bum. Fuck mand. Smuk ud så bum. Det er jeg ked af. Nå, skal vi lige lave sti. Som går hen til mig.
Åh, mand, jeg har meget. Nu tager jeg sgu bare den hurtige måde. Sådan. Så er det tid til at finde sin liste. Bilskatter, hvor mange med bilskatter. Åh, for satan da. 98. Ej, det er løg. Sådan. Hvad var det rigtigt? Sådan. Okay. Sådan. Det var da en god dag.
Det er sjovt. Det er meget morsomt. Nej. Det er bare løgn.
Thank you.
Lala. Yes. Hey. Skal vi ud så ikke langt her til sig? Det er et meget kort stykke. Hånd. Hvad får vi brug? Så klarer jeg det syge. Det er rigtig vigtigt, at jeg tror, det var 13. Jeg tror, det er ja, det var 13.
ingen ved, hvor jeg bor. Bortset fra kæmper. Ups. Så lige dusse ham i seng. Først bruger jeg i sengen. Yes, nu virker det. Nej, så siger jeg ikke noget. Nu ved jeg, hvor jeg bor. Så jeg beder jer. Forresten, så kan I ikke komme ind, uanset hvad. Jeg siger ikke, hvordan man kommer ind til mig. Så cykel. Gør mig lidt her. Med episode 4 af Epic.